kloakpost og toilet, for de var nede af hvid før, da det var, vi gået Muni. Nogen, der har Manchester, som vil give mig noget jord for 20 jern. Skibidi toilet. Skal vi lige have noget Jeg kommer til at sætte fucking midterklip. Jeg er autist, eller? Ja, det er du sgu nok. Livsen løber, han tager ikke poster længere end fake, nu løber han bare runder. Fordi jeg skal bruge de $28, der skal jeg fandme skort lige om lidt. Er der ikke en, der kan give mig noget foder? Jeg er ret sulten. Køb noget over ved Finn Fisker. Nå nej, det har du ikke råd til. Nej, ham der Macaroni, der er online i mor, jeg kan sætte online i over 3 år. Men lad nu mere, Kjelle. Han har ikke engang været vagt i så lang tid. Altså, han har været vagt i sådan... Han var på i forgårs, altså. Jeg har fandme aldrig set ham online. Indtil jeg putte pomfritterne i posen, William. Jeg kan spørge Nivsen, hvor meget han skal have, for at han dør. Hvor meget er folk villige til at betale? Nej. Hvor er han? Han er inde i trappefarmen lige nu. Han er inde i trappefarmen. Skal bare jump ham næste gang, han indtræffer ham? Altså, jeg ved ikke, om du skal træne, men jeg kan ikke finde. Men jeg går ind og tager det værste, så de har bare lige så ægte. Jeg har lige Jeg går sindssygt sæt. Han løber derned og stikker ud igen. Det gør jeg også, Daniel. Budde, må jeg få din pind? Jeg har ikke nogen. Hold din kæft. Han har min pind. Altså, jeg mener, hvis jeg scammer for $28, der ikke også, så jeg finder dem på den der lille lorteø, så der tænder en te i hele deres hus. Gør det. Ringer altså. Det er masse, Daniel. Dynamite. Sæt af mig her, og så er jeg klar til at smide ham ind over kantstenen. Jeg vil bare have en stik. William, har du en stik til mig, så bliver jeg rigtig glad. Jeg sætter 20 kroner på den. Sætter mig 20 kroner på et stik lige nu? Ja? Ja, jeg sender mit nummer i chatten. Jeg er på kantstenen lige nu. Sæt mig de der 20 kroner, så kommer jeg med en stik, træffer ham, så går jeg selv uden stik. Må jeg se det ham lidt hen? Jeg kan tage live på at vise dig en pind i hånden lige nu. 20 kroner for en pind, Daniel. Er du skizofren eller hvad? Jamen, jeg sidder og hopper op lige nu. Det er 200 kroner for en stak, Daniel. Ja, men stikken er det værd. Kigger du på? Ja, jeg er i gang med at sende. Ja, det er godt, det er godt. 66. Hvis han snyder mig på det, ikke også? Hold nu kæft, Daniel. Jeg snyder dig ikke, bare du er, altså. Ej, hvor du der er ikke noget, der bliver snydt for en 25 her. Sådan der. Jeg har godt lige hørt den der MobilePay. Jeg kommer og træffer ham, Daniel. Jeg kommer og træffer ham. Shit, der kommer folk efter. Daniel, du skal vente 2 sekunder her. Det er bare i orden, William. Jeg bruger hvile ud. Jeg dør ikke med den her stik. Det kommer ikke til at ske. Det er 20 kroner, jeg skal bruge. Og hvor står du henne? Jeg står i træffer. Hvad er indgame-navn? Indgame-navn er Helsing Angels. Finden er du henne? Venstre træffer ham. Det er fordi, jeg King Vaughn tape og fade. Jamen du, jeg ser dig godt. Jeg spotter dig her. Kom vi ud den vej. Yes. Den bliver droppet her. Den bliver aflæsset. Jeg har lige prøvet at tage min pind. Jeg stiller mig midt. Og inden Newsen kommer nu. Nej, det var lige godt sæt på. Jeg er klar i fuld vagt. Hvis jeg dør på at stikke i det sæt her. Hvis jeg dør i det sæt på at stikke, og så strækker jeg mig selv i luften, mener jeg. Nej, så er det faktisk selvmord. Så har du betalt. Kig på mig, Putte. Kig på mig, Putte. Prøv at se der sæt. Kig ind i straffem. Se der sæt. Perfekte sæt. Nice jumper sæt. Så tager jeg følge noget, træner benene, mener jeg. Det er seriøst. Altså Putte, du har også bare snydt mig i stikken, og så stikker jeg ind. Jeg tror, jeg beholder stikken for vores allesammen sikkerhed. Men det der, det var lige en halv kebab i frokostpausen. Sæt mig glad. Jeg ved også, det går også et godt formål. Ja, det er nu godt. Vær klar. Ui. Jeg er ready. Jeg er bare ikke et eller andet, jeg vil sige, hvor Daniel misser stikken, og så dør han selv på det. Jeg er rimelig sikker på, at det er et sæt lassekill her, eller sæt slangekilde, eller hvad den hedder. Ja, slange. Halimate FC, level up. Slange er masse. Nej, der er faktisk noget. Jeg har hørt den der Halimate, der er blevet bandet. Nej. Goden er stadig i banden, Goden er stadig i banden. Der er lidt coolere, så den aldrig får sine pluskills. For at vi har lavet 58 jumps, så vi har ikke fået en vagt endnu. Det er fandme også uheldigt. Der var en mulighed der. Daniel og Kalle på holdet, og Daniel han døde 7 gange før han stod. Putte, du kan ikke sige noget. Det er Gustav, som dør. Der var med 2 HP. Altså, hallo. Jeg vil sige... Ja, du kan... Jeg stikker bare tilbage, Nu. Det er lige der. Jeg er på vej tilbage igen, Kom. Det der. Så er han inde. Så er det nu, så er der jump. Jeg holder den anden. Jeg ved ikke, hvor min plate er. Jeg har ham. Ruller Muni. To buff. Et buff. Han har min stik, han er 6. Jeg dør lige om lidt. Og mig. 4. Junior, han er on my ass. Jeg er gården her. Ja! Så er det væk, Daniel. Jeg er færdig her. Væk, Daniel. Jeg er færdig her. Jeg er fucking færdig her. Så med væk, Daniel. Så med væk, Daniel. Kom nu, Daniel. Du er nok i jail der, Daniel. Du bliver jail i vores tid, tror jeg. Der er en, der jailer dig, Daniel. Der er en, fuck.
Free, jeg har den allerede klar. Free Hvem King fik Bart. kilde? Hvem fik kilde? Hvem fik kilde? Det var